Ja, det har været interessant, og det har været en rar måde, det er kommet i gang med. Altså, man er kommet i gang fra starten af, og man bliver hurtigt sat i de her grupper, så vi også får tid til at arbejde vores idé igennem. Mine forventninger til i dag, det er at få noget mere indblik i de her kreative processer og få et indblik i, hvordan man kan presse sig selv til det ypperste og komme fra idé til løsning på virkelig, virkelig kort tid. Og det har været meget konstruktivt, synes jeg egentlig også. Også mere, end jeg havde forventet, faktisk. Gode idéer. Altså, der kom mange gode idéer, synes jeg, der gør det sjovt. Det var nok meget med at prøve nogle af de ting, som jeg udsætter mine egne elever for. Men også fordi jeg synes, det kunne være spændende at være med til at præge Systime og hvad de laver og hvordan de arbejder med det. Og man har jo en masse tanker som underviser om, hvorfor gør de ikke det, eller kunne man ikke gøre det, eller sådan noget. Og det kan vi jo få lov til at prøve lidt af her. Jamen, det har været fantastisk at kunne ytre sig omkring, hvad man nu sidder og bruger i timerne så meget. Og det har også været grænseoverskridende på en god måde. Nu er jeg jo så over at præsentere ideen. Men på en måde afspejler det meget godt den arbejdsform, som innovationsundervisning har til daglig, nemlig at eleverne føler, at de bliver bragt i øjenhøjde med os lærere. At vi er nødsaget til at stige ned ad en pedestal, som de nogle gange kan føle, de har i forhold til læreren, men her der bliver vi sådan mere i øjenhøjde, og det er en rigtig, rigtig god oplevelse. Især det her med, at der er flere forskellige. At der både har elever og Systime-folk og studerende osv. Det synes jeg egentlig bidrager til noget, sådan så vi kan se de problemstillinger, der er og vil opstå, belyst fra flere vinkler. Egentlig så simpelt. Og så synes jeg, det er en fin måde, man også afslutter det på, at man holder de her små pitches, og så kan man være heldig at vinde, som vi selvfølgelig går efter i min gruppe, fordi vi synes, det er sådan en god idé, vi har fået.